Assens Kommunes budget for de kommende år er på mange måder langt nemmere, end det har været de andre 3 år, hvor jeg har været med. Vi slipper for at lave store besparelser i servicen og dermed forringelser for rigtig mange mennesker. De fleste af de besparelser, vi laver, er tekniske. Dem har vi blandt andet på grund af regeringens kontanthjælpsreform, som jo desværre betyder, at rigtig mange mennesker får en lavere ydelse eller slet ikke får nogen ydelse. Vi har penge til at lave et meget stort anlægsprogram. Det giver os forhåbentlig mulighed for at skabe en masse arbejde, som forhåbentlig kan kaste nogle lokale jobs af sig. Det ville selvfølgelig være endnu bedre, hvis vi kunne bruge nogle af alle pengene på at yde en bedre service over for kommunens borgere, men det må vi jo ikke for regeringen og deres servicerammer. Vi skal fortsætte den miljørigtige renovering af vores offentlige bygninger, så vi tager vores del af ansvaret for vores fælles fremtid. Jeg håber, at vi får et budget med plads til renovering og udvidelse af både industrien og tobaksgården, og som giver bedre rammer for musikskolen. Jeg håber, at vi kan finde midler til at gennemføre folkeskolereformen på en måde, så det bliver en positiv forbedring af folkeskolen, med ressourcer nok til at lave god og moderne undervisning og give alle vores unge mennesker mulighed for at forlade folkeskolen med en tro på sig selv og deres fremtid. Jeg håber, at vi bliver enige om, at det er på tide at få bygget cykelstier i hele kommunen. Både almindelige cykelstier til gavn for trafiksikkerheden og cykelstier langs den gamle jernbanestrækning med shelters og teltpladser, så vi kan færdes i og nyde vores dejlige vestfynske natur. Jeg glæder mig til at høre jeres input, både på Facebook og i forbindelse med høringssvarene, og jeg lover, at jeg ikke underskriver et budgetforlig, før høringsfristen er udløbet, og jeres tanker er blevet hørt, læst og forstået.